Hej, mit navn er Alexander Bohr. Jeg sidder til dagligt her i Mogadishu, hvor jeg er tilknyttet EU's delegation til Somalia. Og jeg arbejder som Advisor on Political and Security Affairs and Development Cooperation. Som man kan udvide navnet, så arbejder jeg meget med støtte til sikkerhedssektoren, særligt en reformation af de nationale sikkerhedsstrukturer, men også bredere den europæiske støtte til politi, forsvar og maritim sikkerhed her i Somalia. Jeg har været medlem af FSB siden 2018, og min første udsendelse var faktisk her til Somalia, også Mogadishu, hvor jeg var tilknyttet EU-kapmissionen hernede. Overall, så er det utroligt spændende at arbejde hernede. Det er komplekse sager, men man får utrolig meget frihed til at engagere sig rigtig dybt i nogle rigtig fede interesseområder. Det kommer dog med en pris, men man bor i compound, og dagligdagen er måske ikke lige, som man vil kende den derhjemme. Vores compound er faktisk rigtig godt, og er nok anset for at være en af de bedre her i Mogadishu. Vi bor i nogle pansrede container, som måske lyder værre, end de rent faktisk ser ud, som man kan se. Og vi har faktisk ret gode forhold. Der er ikke så meget plads, der er ikke så meget frihed, men der er god mad, og der er ret gode leveforhold. Trusselsbilledet er ret markant, og når man tænker på de udfordringer, der er hernede, så er det nok en af de store. Og derudover så skal man være forberedt på, at bor man i et compound, hvor der er 10 meter mellem ens arbejdsplads og ens seng, så er der ikke den store distance mellem arbejde og fritid. Så i høj grad, også fordi der er meget lidt at lave, man har ikke noget socialt liv, så man giver afkast på mange ting for at gå arbejde i sådan her kontekst. Så skal man være forberedt på, at man giver den lidt ekstra. Får virkelig chancen for at gøre en forskel og have have en mærkbar evne til at påvirke tingene, sådan som de er på jorden, i et sted, der virkelig har brug for det. Så jeg er utrolig glad for mit arbejde, og jeg kan kun anbefale, at man kigger nærmere på de muligheder, som freds- og stabiliseringsberedskabet de rent faktisk tilbyder.